Velkommen. Velkommen til et vers i Versailles. Et vers, vi har fremført fra et værelse i Versailles. Fra et finere værelse i Versailles. Fra et vand, fra en vej, fra et værksted i Versailles. Et cykelværksted i Versailles. Vi ville prøve noget nyt, og vi havde valget mellem et venteværelse i Versailles og et værtshus. Vi valgte værtshuset i Versailles, for det er varmt i Versailles. Vældig varmt, vanvittigt varmt. Og det bliver varmere. Onsdag, torsdag, fredag, 40, 41, 42. Det er vildt. Det er vildt i varmen. Vi drikker vand i Versailles. Vældig meget vand. Vanvittige mængder med vand. Water, wasser, vos, vand i Versailles. Også rytterne drak vand i dag på etappen. 10 liter vand per mand. Men hjælper det? Jakob styrtede. Fuglsang er ude. Bak var i brud. Blev hentet. Ret før mål. Masse spurt. Christopher Hagen. Nummer 8 og nummer 12. Chancerne bliver mindre for danske eller norske sejere. Hvad sker det med vores væddemål, Christian? Væddemålet. De røde pølser på Rådhuspladsen. 20, 21. Mulighederne bliver færre og chancerne mindre. 5 chancer igen. 5 chancer til dine 3 sejere. Jeg har tænkt på det, Christian. Tænkt, og har kommet frem til dette. Jeg vil sige, Christian Påske, det blev ikke over for antallet 3. Ikke 3 norske sejre, men vi kan fortsat fejre, for der er stadig chancer, måske. Vi krydser fingre, og mens solen går ned her bag ved slottet i Versailles, Solkongens slot, så siger vi tak for i aften.